Det er ikke helt trækker tvivl endnu. Ja, det er godt til, at du står og leger lidt med en. Så dem, der ikke har fået fisk, ikke kan komme i gang. Du fik lov til at gå forrest. Du valgte selv. Så Jimmy. Bliv færdig, Henrik. Der er snart ikke mere tid på det kamera her. Åh, hej Jimmy. Kan det være, det begynder at blive sur nu? Ja. Kan det være, det begynder at blive sur nu? Kan vi se et fund nu? Ja. Stående, Henrik. Hvad er den lige herinde af? Hvorfor skal en båd? Du skal ikke bruge en båd. Nej, jeg har aldrig nogensinde kaldt efter en båd før. Jeg var der i en søndag. Jeg havde brug for den herinde. Så skal der pumpes. Jamen, hvad har vi fat i her? Vi har fået bryd. Det bryd skal være så stor. 6 kilo. 6 kilo. Hvor er vi overviser? Hvad siger du? Hvor er vi overviser? Det var han ikke.
Gør den nu. Spænd bremsen lidt. Jamen, det er vist, hvad du bestemmer. Det er manden ved den lange stange. Der til jeg ikke længere øl. Nej. Men det er cirka 7 minutter siden. Okay, vi har startet filmen. Nej. Jeg skal ikke derude igen. Den vil godt ud i den strøm derude. Ja. Nu hvis man kommer længere op på siden der. Ja. Men vi holder vi stadig på de 6 kilo. Jeg tror, vi er i hvert fald gået fra de 4. Så, nu kommer den ind af, Anna. Ja. Du holdt jo på 4. Ja, det er gået fra igen. Nej. Det er gået fra. Det var dit første bud. Ja. Men det er gået fra igen, Jimmy. Glem det. Jeg tror, at det er 6, ligesom nu er i hvert fald. Og nu kommer jeg til at rulle ind igen. Nu kommer jeg ind til kanten. Så vi hoppe her igen, hvor vi startede. Så går den ud af. Hvad? Så går den lidt ud af igen. Ja. Ja. Men det går, så sidder jeg lidt nedkoldt her. Ja, jeg filmer. Filmer du? Jeg filmer. Du vil sige, jeg selv skal se landet også? Ja, ja. Hvor er den anden, Henrik? Den er lige hernede. Thank you.
Op til overfladevandet. Ja. Vi er lov til at dø helt. Jeg gik de der hanserede landinger herude. Jeg har en hånd fri, ja. Ja, du er en hånd fri, hva? Prøv at trække lidt op af hende på stenene der. Ja, den er lige der. Så kan du sagtens smage den ind til mig her nu. Seks kilo. Hva? 6 kilo, tror jeg. Okay, den er buen i hvert og det hele. Den er klar, Henrik. Jamen, det er, men den vil ikke. Den vil kraftigt, men ikke. Nu svømmer den næsten selv på land. Hva? Det var lige før, den selv svømmer på land, der. Ja. Ja, det passer bedre, det der. Så, nu tager du hårdt ved en, Henrik. Få det gjort færdig, Henrik. Så, ikke mere lige ind der. Satans. Så er det ikke for at gå for langt ud i det her. Hva? Jeg skal ikke for langt ud i det her. Jeg fik en kilde lidt bag halen. Det kan være, det hjælper lidt på. Det var det. Den er flag. Ja. 7 kilo, Henrik. Pas på fingeren. Ah, den sidder yderlig. Ja. Den er i saksen. Nu skal du lige have mig med, jo. Ja, det er det. Skal vi lægge den her? Skal du helt op med den? Ja, lad os det. Har du en? Ja. Ja, rolig. Værsgo, min ven. Ja. Gokkesten. Her er den. Den er fandme god. Den er god, den her. Så. Så får vi gå færdig. Så. Den er sat morfin. Den er stor støbti, den her. Ej, det har den ikke, Henrik. Det er lus, det der. Nej, de er lige faldet af. Ja. De er faldet af. Der er lus på den der. Ja, det har det sgu også. Langhalelus. Ja, der. Fuldstændig. Den er kommet lige op. Det ser også nogen der. Den er lige kommet op. Sikkert over.